Men han er en meget, meget lille gris. Han er meget mindre end sin søskende. Nej, og så er han den race, der hedder kanadisk minigris. Ja, det blev vi jo ikke med til at have. Prøv at komme hen og undersøge halen. Man må gerne røre ved ham alle steder. Også lige sådan se halen her. Lille bitte hale. Ja, hvor er det?